3. M præsenterer de ting gymnasieelever brokker sig mest over. Første G'er/første højfer. Tredje G'erne vinder altid fodboldturneringen. Frøreglementet. At de stadig ikke er store i forhold til folkeskolen. At de ikke får SU og ikke kan komme i byen, det er synd for jeres små pus. For mange lektier. Sider til Helendal er for dyr i forhold til ølene. Kom nu ind i kampen. At Jeppe, Rune og Christian lærer ikke er singler. 2. G'er. For høje barpriser til Helendal. Afleveringer. At de ikke får SU og ikke kan komme i byen, det er synd for jeres små pus. At de ikke bestod deres køreprøve/teoriprøve. At de ikke længere er i SV-lokalerne. Kantinepriserne. At de ikke er 3. G'er og derfor ikke har samme autoritet. Stop med at lade som om. Det er totalt kikset. 3. G'er/anden højfer. Første G'er der tuder. For mange trapper. SAP/SSO. ATM'et. For lidt fritimer. For lang afstand mellem barn i Ribe at vi ikke må ryge på skolen mere. Det lærerne brokker sig mest over. At de overhovedet startede på gymnasiet. At deres elever ikke afleverer til tiden. For mange rygepauser. Snakker og manglende entusiasme. For mange tømmermænd. Manglende fremmøde. At de skal rette opgave, hvilket er deres arbejde. Trapperne. Indeklimaen. Deres elever. Deres liv. Andre lærers/andre lærers felt.